Hej, jeg hedder Bajram Fetai. Jeg er fodboldspiller. Og jeg er ikke kun imod racisme på fodboldbanen, men også i hverdagen. Så hele min personlighed er bygget på at være god mod hinanden og ikke diskriminere hinanden. Så jeg forstår ikke, at der er nogle mennesker derude, som diskriminerer og ikke kan lide andre mennesker på grund af deres religion. Vi giver racisme det røde kort, gør et stort arbejde. Vi tager ud på skoler, fodboldklubber, diverse institutioner og prøver at komme ud med budskabet og prøver at fange folk allerede i en tidlig alder, så at de ved, at vi tager gevaldig afstand for diskrimination. Så giv racisme det røde kort, og Bajram Fetai støtter FN Racismedag. Vokset op i KBH, det er der jeg blev født, der holder til, men homie, hvor jeg fra?